mig. Hej Jackson, mit slik. Jackson, mit slik. Det er væk. Ja, ligesom i kæften på dine tænder. Slip min trøje, din bøssekæl. Jeg sælger ikke dit doping shit. Hør nu her, der er kun én dopingmand i hele verden, og det er Superman. Jeg elsker ham og respekterer ham, fordi han kan lide min tissemand. Rikke, min kære, det der har du læst i Se og Høre. Og hvad er det? Giv mig. Slap dog af. Det her er mit kokain, og ikke dit. Fint, men røv er guld. Og det er jeg altså også. Well, så tager jeg lige lidt kokain. Giv mig.